En superduel. Ej, oh, det er god touch. Elegant. Det var lidt tricky bold, som han fik der fra Roger Federer. Ikke den bedste af turneringen, men den ligesom dykker ned. Håndterer han utrolig godt. Nej. Ja, nu er der gået leje i den for Federer. Og endnu et rent parti til Roger Federer. Ja, så er der en lille åbning til Roger Federer. Og så kommer han altså i. Og så er det Esmeer. Lige på linjen. Nummer 5. Super spillet af Radek Stepanek, og igen med dybden, Kenneth. Ja, og klogt spillet, følger op på nettet, og så får han en svær bold ned i fødderne, som han laver den her stopbold på med tilbagespil. Stærk spillet for at sætte fedt under pres, kommer frem her, sat dybde på igen, som du siger, men ned under, den er altså svær, den her. Kontrollerer det fantastisk flot. Han er også en god dobbeltspiller, Radek Stepanek, så netop udnytter. Og han behøver kun en enkelt. Radek Stepanek med et service. Oj, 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 oj. Ej, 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 hvor tager fedt, og igen baghånden mistimer han. Oj, oj, oj. Han mistimer den 2 gange før, men der sidder den altså lige skabet. Ja, det gør det. Han har ro, når han bliver liggende. Kommer i stilling til den og stoler på sit slag, i stedet for at rejse sig op. Han bliver liggende. 15-30 og... Parti Radek Stepanek, og så har vi knytnæven igen. 40% her i andet sæt, Federer. Ja, det er flot. Men vi så i princippet også lidt af grunden til det. Jamen, Stepanek, han returnerer godt og har fået mange flere første returneringer i spil, end han gjorde i første sæt. Han gør, hvad han kan, Stepanek. Hvor er det godt spillet. Det er rigtig smukt lagt. Radek Stepanek. Og der er han heller ikke helt uheldig, Saitan. Prøv lige at skuffe den over det sidste stykke der. Det tænker jeg godt. Elegant af Federer. Ej. Der er også med.
at han skal bruge 3-4 forsøg til at lukke det point. Ja, det skal han også. Ui, han kommer ellers ind med første serven. Og der er det ikke, Stepanek. Og sådan en lidt. Nu bagud med 3-4 i andet sæt. Sikke en duel. Dejligt slået godt af Stepanek her, dyre og næven. Godt at se, at han ikke har mistet mod, bare fordi han er blevet brygget tilbage. Ej, gennem og baghånden der. Gennem baghånden fra Federer. Ikke uheldig der, Stepanek. Ja, og så er det Federer. Der fedter også her. Han knytter næven. Det er sjældent, vi ser noget som helst. Ui, der er han ikke uheldig. Ja, det er altså fantastisk touch. Der kan man altså sige, at stod et godt slag i yderpositionen, derfor var det altså fedt, at der var en presse helt på den. Kommer godt væk fra en bold ind i maven. Jeg synes ikke helt skarp på forhånd der, men det var han i hvert fald der. Og så er service fra Roger Federer. Oi, oi, oi. Super passeret slag fra Federer. Oi, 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 oi. Det er som om hver point fortæller en historie her i andet sæt. Stepanek med en spøjs og måske lidt fejl. Nej! En super duel! Han har også hældet på sin side her, Roger Federer. Skarp flugt, eller skarp returnering her af Stepanek. Fantastisk serve. Ha ha ha.
Nej, Roger Federer. Det er... Og så vender baghåndsproblemet tilbage for Federer. Det gør han. Jeg er lige ved at få den over, Federer. Nej! Den holder. 7-6. Den er ude. Den var ude. Godt spillet af Roger Federer, holder sig kold. God serv. God returnering fra Radek Stepanek. Igen Stepanek kommer frem på Federer. Og en super serv fra Radek Stepanek. Og så gør han det. Slår Roger Federer med 7-6 og spiller sig dermed i semifinalen her ved Masters i Rom. Og Kenneth, sikke drama vi fik her. Ja, det var det. Det var et godt spil. Det var imponerende godt spil af Radek Stepanek, og jeg synes, han fortjener den her kamp. Han fortjener alt den ære, han kan få. Jeg synes selvfølgelig, Federer var ikke helt knivskarp på sin baghånd, synes jeg, men det er også Stepanek, som udnytter det og udstiller det. Jeg synes, det er stærkt af Stepanek at spille på den her måde, og vi var inde på det, inden kampen startede. Han er en klog spiller.